Hej så, velkommen til. Mit navn det er Dennis Gamer 625 og velkommen til endnu et dejligt afsnit herinde fra DG Bygger Spawn. Spawnet i sig selv er næsten ved at være der. Det er næsten færdigt. Der mangler så lidt, så du tror det er løgn. Men jeg har fået til at starte med, så har jeg fået opdateret vores dejlige område her, altså vores dejlige map, så man ligesom kan se hele svineriet på en gang. Og vi har fået, der er vores handelspladser og vores togstation og vores jail og alt det der. Men jeg tænker, vi kører helt kortet igennem, så jeg ligesom får en idé om, hvad der egentlig er på kortet. Både til jer nye, men også så jer gamle eventuelt lige kan få opfrisket hukommelsen. Skal vi ikke sige det sådan? Det tror jeg, vi gør. Vi har jo alle vores statuer her af de her dejlige mennesker, som spiller inde på Gravet Hul, eller har spillet inde på Gravet Hul. Vi har, der er Heldanden, der er Fisken, der er Gex, der er mig selvfølgelig, og så er der Vanny One og Tanser, og så er der Pjarren, Spørg Kasper, Armin og Soda. Og der er jo nok nogen, der vil sige nu, hey, jamen Soda, han har jo forladt GH. Ja, men dengang jeg startede på kortet, der var Soda stadig en del af Gravet Hul-teamet, så den statue faktisk lov til at blive, sådan er det. Så har vi vores lille kro hernede, hvor man kan nyde en dejlig kold drinks efter en lang og hård dag i minerne. Den ligger hernede. Der kan man løbe ind og give gas på den. Så har vi vores herude, der har vi selvfølgelig vores hvad hedder sådan noget, informationsområde til jer, der eventuelt vil bruge kortet på en server, så kan man gøre det. Så er der sådan noget en tavleområde her, så man kan sidde og kigge på og sige, hvad gælder egentlig på den her server her? Hvad fanden sker der? Og så er der vores enchantment-rum, som ligger hernede. Stil og roligt ligger der sådan et dejligt lille enchantment-område hernede, hvor man kan give gas. Og simpelthen smide en masse levels på sin item. Og så er der selvfølgelig også en dertilhørende skraldespand i form af lava nede under. Så det er super lækkert. Der er en masse dejlige ting på det her fantastiske kort her. Vi har selvfølgelig også vores portalrum, som gør, at man kan rejse til nether, og så herinde, de her sorte portaler, der står herinde, det er, hvis man spiller på en server og vil bruge kortet på en server, som kører med multiverse for eksempel, så er der altså også mulighed for det, at man skal ikke sidde og rode med pladsmangel og få sat de her portaler op. Vores togstation her, som ligesom gør, at man kan tage hurtigt afsted her fra spawnområdet, den her ø, som spawnen det ligger på, der er de her togskinner, som fører i hver deres verdenshjørne, mere eller mindre. Jo, det gør de faktisk jo. Der er en, som fører den vej, en den vej, en anden den vej, og så den sidste fører hele vejen herned, ud i den retning der. Men nu skal vi jo lige se på, hvad vi ellers har af nye kreationer herinde. Vi har vores bibliotek herovre, som blev foreslået på en stream, og jeg har fået bygget det færdigt endelig langt om længe. Det, der har taget rigtig, rigtig lang tid med det her dorte ting, det er, at det har taget en rumtid med det her tag her. Jeg hader at bygge tage. Nu kan jeg se, at der er lige noget her, der skal rettes her, så det gør vi lige hurtigt her. Sådan der. Men det har taget en rumtid med det her tag her. Dels fordi det er sådan en ensformig opgave, man tænker, at man skal bare sidde og sætte den samme blok hele vejen hen, og det bliver rimelig hurtigt kedeligt. Men det her dejlige bibliotek her, det tænkte jeg i starten, at det skulle ikke være sådan et lille, diskret bibliotek. Det skulle være sådan et lidt allerkongeligt bibliotek. Kæmpestort, med kæmpestore reoler, hvor der bare er masser af plads og masser af bøger, så man kan sidde og chille og bare læse og bare hygge, hvis det er det, man har lyst til. Bygningen i sig selv, den har egentlig ikke rigtig nogen funktion. Det er bare sådan lidt pynt i spawnet. Og det var det, jeg tænkte, da der blev foreslået bibliotek, at det var egentlig en fed idé, fordi der er sgu altid plads til bibliotek. Det er der. Og man kan altid bruge det, og det er altid noget, der ser godt ud i et spawnområde. Så det bliver simpelthen til et bibliotek, det der. Og det er, jeg er fuldt ud tilfreds med udformningen af det her dejlige, dejlige bygningsværk her. Hernede ved siden af, der har vi vores landsby. Og som I kan se, så har jeg ligesom fået lukket landsbyen af. Der er lige dog et par steder, hvor jeg lige skal have landskabet lidt mere, for eksempel hernede, og så lige her omkring, der skal lige gøres et eller andet med det her. Så man ligesom har sådan lidt lukket område rundt omkring i spawnen. Så man ikke bare kan løbe tværs igennem kortet og sige, jeg skal lige herover og kigge. Men sådan, man bliver tvunget til at udforske selve spawnområdet her. Men som sagt, der er lige lidt landskaben hister her. Så har vi en bymur her, og den løber desværre ikke rundt om hele spawnen, og det er der en god grund til. Fordi det er jo som sagt en ø, vi befinder os på. Og jeg tænkte, at øen den ender jo helt ned den anden ende på sådan et lille område, som jeg også er ved at landskabe til et kommende
projekt, som jeg lige vil fortælle om, når vi kommer dernede af. Men selve bymuren her, den lukker ligesom af for spornet, så det bliver sådan et lukket område på en god og lækker måde. Tænkte jeg, at det ville give mening, at der var sådan en lille bymur her. Mest af alt på grund af, fordi vi har den her lille ørkenbiom, eller sandø, vil jeg nok nærmere kalde det. Jeg vil ikke kalde det et ørkenbiom. Men den ligger simpelthen her, og så tænker jeg, at det er sgu egentlig en meget god måde lige at lukke af på for spornet, og så kan man gå herud og bygge et eller andet, hvis det er det, man har lyst til, eller man kan samle sand og give gas herude og bruge det her til sådan et fælles mineområde. Og apropos fælles, så har vi herovre ved siden af, der har vi sådan et lækkert lille kisterum her, som jeg har fået tilføjet ind på kortet. Og det er som sagt et fælles kisterum, og en del den fik jeg simpelthen, da vi sad inde på Gravet Hulserveren og lavede det her fællesområde i vores nye område, vi har fundet inde på Gravet Hul. Og vi fik lavet det her kisterum her, og jeg tænkte, det skal sgu da egentlig også være inde på mit spawnmap. Så der er et lækkert kisterum her, man kan gøre brug af, hvis det er det, man har lyst til. Og så er der simpelthen ikke så forfærdeligt meget andet at se i det her hus her. Det er bare et lækkert kisterum. Men jeg vil lige vise jer hele området hernede, som jeg snakkede om før. Det er simpelthen hele det her område hernede, det har jeg tænkt mig at plane ud. Og det er også en af grundene til, at kortet ikke er helt færdigt endnu. Men hernede, det her område, det bliver planet ud og bliver helt fladt. Og så har jeg tænkt mig hernede, der skal jeg lave nogle grunde. Det er noget selvfølgelig, man kan rette på selv, hvis man har lyst til det, når man får kortet ned. Men herude, der bliver lavet nogle grunde, hvor spillere selv kan bygge deres egne huse. Så vi laver sådan et lille område her, hvor man selv kan sætte sit lille præg på spawnen, hvis det er det, man har lyst til. Og det er simpelthen, hvad der er blevet tilføjet herinde på det her dejlige, dejlige map indtil videre. Jeg regner med, at næste gang I ser et afsnit her fra DE Bygger Spawn, så er det videoen, hvor du får lov til at hente kortet ned. Men jeg håber selvfølgelig, du kunne lide den her dejlige video her, og selvfølgelig, er du interesseret i SMR, så er du meget velkommen til at smide en subscription på kanalen, og giv videoen en like, og husk at dele den for helvede, det er vigtigt. Det er vigtigt. Del den på Facebook, på Google, på Twitter, alle steder. Og så er der simpelthen ikke mere at sige, andet end at mit navn det er DennisGamer625. Tak fordi du gad at kigge med. Håber du kan lide videoen. Vi ses på grillen. Hej hej.